Den del af Smile-projektet, vi er med i, den handler om trykfølsomme skærme og den software, som hører til smartboardene. Og så er der sådan tre dele i det. Den første del, det handler om at bruge smartboard-softwaren, både på smartboarden, hvor eleverne kan komme til, og så bruge den på computer med trykfølsomme skærme, hvor det så er eleverne, der bruger den. Og det andet ben, det handler om at bruge de trykfølsomme skærme i sådan nogle all-in-one computer, hvor eleverne bruger dem og bruger den mulighed for at trykke på skærmen, i stedet for at kun at bruge musen til at navigere og trykke med. Og det tredje ben, kan man sige, i projektet, det handler om at bruge video til i undervisningen, hvor det er eleverne, der bruger video, og det lille indbyggede webkamera, der er i computerne, til det kan de bruge til selvevaluering, til at lave boganmeldelser, eller til at formidle en eller anden læring, som de har fået, til nogle andre. En af gevinsterne ved at deltage her, det har været, at eleverne er kommet rigtig meget på banen med at kunne bidrage med de ting, som de kan i forvejen, og så kunne drage den kobling, der er imellem deres viden omkring at bruge teknologi og det, som vi tilfører med at bruge det i en læringssammenhæng. Eleverne, de har taget rigtig godt imod det. De synes, det er spændende. Det er selvfølgelig, fordi det sker noget nyt, og så også fordi det er altså, den måde for dem at fortælle til andre om ting, de har lært via video, for eksempel, og ved at bruge touch-funktionen i skærmene. Ja, for tiden laver vi skoletube. Før i tiden lavede vi sådan noget, der hedder Smart Notebook. Ja. Og så laver vi andre forskellige ting, som er lidt sværere at forklare. Vi gør det også med matematik og... Ja, sådan noget engelsk. Ja, engelsk. Ja. Jeg er helt sikker på, at den her type teknologi, det kan bruges i alle fag. Altså, det sætter nogle forskellige krav til lærerne. Altså, et af dem, det er at være i stand til at acceptere en vis grad af kaos i den undervisning, der foregår. En anden ting, det er, at kan man sige, der er nogle ting omkring selve teknologien og den software, der er der. Det kræver det, at man sætter sig lidt ind i, især i det didaktiske omkring det. Altså, hvad er det for nogle læringsmuligheder, det giver? Så det tekniske, det kommer børnene altså hurtigt efter, og det vil ofte være børnene, der kan hjælpe de voksne med den del af det. Men det læringsmæssige og det didaktiske, det skal lærere og de voksne bidrage med.